출세가할 소리지. Det är Polen det här. I Danmark sker den slags ting ikke. Og tag det roligt. Jeg kan se, at tyskerne er her. Skal det, kom. Hvad skal vi? Kom. Har du penge, Johanne? Tag bagtrap. Kom nu med os. Vi tager bagtrap nu. Der går nogle grimme rygter om, at tyskerne er ved at tage jøderne i København. Jeg håber, at din svoger og nogle af de andre skipper vil hjælpe. Jeg skal nok sørge for, at komme til Sverige. Hvorfor stanser de? Det er tyskerne. Tænk på deres familie. Vi risikerer at miste både livet og båden på det her. Hvad nu, hvis der er nogen, der stikker os? Har I penge her? Ja, vi har 200 kroner. Sig, hvad jeg skal gøre. Fortæl mig, hvad jeg skal gøre. Hvis jeg engang selv hører om, at du ikke sanker folk over, fordi det ikke har nogen penge, så får du sådan en røvfuld. Hvor er lærerne? Danmark er stadig et demokrati, vi holder i øje med, altså. Vi har 1 minut!